Hej, jeg hedder Mikkel Nørgaard. Jeg læser til bygningskonstruktør på Erhvervsakademiet Lillebælt. Denne video er først og fremmest tiltænkt projekterende i byggeriet og personer, der skal etablere niveaufri adgang til deres boliger. Byggeskadefonden har lavet en video om etablering og udførelse af niveaufri adgang til bygninger. Videoen kan ses på denne adresse. Jeg vil her kort opsummere budskaberne i videoen fra Byggeskadefonden og komme med henvisningen til, hvor man kan finde lovgivningsgrundlag og anvisninger på korrekt udførelse af niveaufri adgang. Byggeskadefondens formål er at undgå de mange svigt og skader, de oplever ved gennemgang af byggeri af Danmark. I mange tilfælde oplever de, at terrænet hævet over niveau er hævet til et niveau med gulvet. Det er der ikke god byggeskik og giver problemer med overfladevand, der trænger ind og laver skader på gulv og vægge. Skaderne kan blive så omfattende, at boligen bliver ubrugelig i længere perioder, mens konstruktionerne laves. Det er dyrt. Det overordnede budskab for Byggeskadefonden er at holde vand væk fra bygningerne. Byggeskadefonden kommer med 2 gode byggetekniske løsninger. Den første er at etablere en rampe, så terrænet det kommer minimum 100, så gulvet kommer minimum 150 mm over til terræn. Og den anden løsning er en drænrende rundt om bygningen. Man kan finde mere information på bygningsreglementet 321 stykke 2, og de henviser til SBI-anvisning 224. Tak for din opmærksomhed.